Velkommen til os og til dig, Karen. Jeg vil gerne fortælle om, hvad en differentialkvotient er. Og derfor har jeg tegnet den her tegning, som illustrerer det meget fint. Formålet med differentialkvotienten, det er at finde hældningen på en ret linje ud fra et punkt. Og det er for eksempel den her hvide linje, vi har lavet her, som går igennem et punkt på den her graf. Når den rette linje kun rammer punktet på grafen en gang, kalder vi det en tangent. Og når man ser på de lille streger her, som rammer i punkterne flere gange, så kaldes det en sekant. Man starter med at lave en sekant, og derefter lader man x, det her punkt, vandre mod x0, for at til sidst ende ud i en tangent. Og når vi så til sidst har fået det til at ramme i kun et punkt, så har vi fundet differentialkvotienten. Hej Karen. I dag vil jeg bevise, hvorfor f af x lige med x i anden har differentialkvotienten 2x. Eller f af x lige med 2x. Og det første vi gør, det er egentlig bare at trække x'erne, eller at trække y'erne fra hinanden, divideret med x'erne trukket fra hinanden. Og hernede i ligning 2, der har jeg egentlig bare sat y'ernes værdi ind på y'ernes plads heroppe. Så der kommer til at stå x i anden minus x, parentes x0, parentes slut i anden, divideret med vores x. Efter det, så ved vi, at når man har to tals differens, som begge to er ophævet i anden, så er det det samme som at sige x plus x i 0, altså eller det tal plusset med hinanden, gange med det tal minuset med hinanden. Og så dividerer vi med x'et igen hernede i bunden. Så forkorter vi dem her ud, som vi kan se her, og så tilbage, der kommer der kun til at stå x plus x i 0. Og da det er hældningen for 0, vi gerne vil finde, så sætter vi 0 ind på x's plads, som vi kan se, vi har gjort herovre. Så kommer det til at stå x0 plus x0, og det er lige med 2x. Hej Karen. Jeg skal så komme med 2 eksempler på differentiation og forklare reglerne for differentiation. Det første eksempel har vi her, som hedder f af x er lig med 26 plus 8x i 5. plus 2x i minus 3. plus 1 over x minus kvadratroden af x plus 5x. Og der er jo så en masse regler for differentiation, som vi har skrevet herover, som skal bruges til at differentiere. Så vi starter med at skrive f mærke af x. Og fordi 26 er en konstant, som også står her, så går den over til at blive 0. Så den går bare ud. Så derfor har vi slet ikke 26. Og det er bare en regel. Ja, og så 8x i 5. Den går så over til at blive 40x i 4. Fordi at vi sætter 5-tallet ned foran 8, så vi siger 5 gange 8, som så er 40. Og så minuser vi 1 fra heroppe, så den bliver 4 i stedet for 5. Ja. Så 2x i minus 3 kommer så til at hedde minus 6x i minus 4. Og det gør den så, fordi vi igen tager minus 3 ned foran 6, og når vi så siger minus 3, vi tager minus 3 ned foran 2, og når vi så siger minus 3 gange 2, så får vi minus 6, og x'et er der så stadig, og så minuser vi igen med 1 heroppe, ligesom vi også gør herover, så den bliver minus 4 i stedet for minus 3. Så kommer vi til 1 over x, og den bliver så til minus 1 over x i anden. Og det gør den igen, fordi at vi kigger herover, så det er også bare en regel, at 1 over x bliver til minus 1 over x i anden. Så kommer vi så til kvadratroden af x, som bliver minus 1 over 2 gange med kvadratroden af x. Og ligesom med eksemplet her, så er der heller ikke rigtig nogen forklaring på det. Det er bare en regel, som vi har stående her.
Så den går bare over til at blive det. Ja, og det er der som sagt ikke nogen regel på. Og så til sidst har vi så 5x, som bare bliver til plus 5, fordi at x'et går af. Så går vi videre til eksempel 2, som hedder f af x er lig med 4x i tredje plus kvadratroden af x minus 31 plus 25x plus 9. Ja, vi starter med at skrive f mærke x. Så har vi så 4x i tredje, som går over til at blive 12x i anden. Og så har vi så kvadratroden af x, som jeg også forklarede i eksempel 1, går over til at blive 1 over 2 gange kvadratroden af x. Og så har vi 31, som går ud, fordi det er en konstant. Og så har vi 25x, som bare bliver til 25, fordi x'et går ud. Og så har vi 9, som ligesom 31 er en konstant, og derfor går ud. Så derfor vil, når vi har differentieret den kom til at hedde f mærke x er lig med 12x i anden, plus 1 over 2 gange kvadratroden af x plus 25. Nu vil jeg gerne give et eksempel på, hvordan man finder tangenten til en graf i et givet punkt. Vores funktion den er givet her. Den hedder en halv x i tredje minus 3x plus 1. Og vores givne punkt, det kalder vi x0. Og det har vi fået oplyst, at det er 2. For at finde a, så er reglen, at vi først skal differentiere vores oprindelige ligning. Og når vi differentierer den her, kan vi se, at det bliver 3 over 2x i anden minus 3. Og det var det, som Laura også var inde på med de regler, der er for differentiationen. Og det vil sige, at 3 det kommer ned foran, men fordi at det er en brøk, så bliver 3-tallet gange op i brøken, og derfor ender vi med 3 over 2. Så bliver der trukket 1 fra op i potensen, og vi ender med et total. X'et det forsvinder, og vi ender med minus 3. Konstanten den er også ude af billedet nu. Der bagefter, så er det næste step, at vi sætter vores givne punkt ind, som er 2. Det sætter vi så ind i den ligning, som vi har differentieret. Og det vil så sige, at 2 det får så x's plads. Så vi ender med 3 over 2 gange 2 i anden minus 3. Og så er der så de her forskellige steps til, hvordan vi så ender med vores a, og det giver så til sidst 3. Så vores a det er 3. Så går vi videre til, hvordan vi finder vores y. Og der er det vigtigt at have i mente, at vi går ud fra vores oprindelige ligning, og at det ikke er en differentieret ligning. Og så sætter vi igen vores x ind i den oprindelige ligning, så nu sætter vi 2 ind i den her ligning, og ikke 2 ind i den differentierede ligning. Og derfor ender vi selvfølgelig med et andet resultat, og det giver så minus 1. Så vil jeg også vise, hvordan vi finder vores b. Her går vi ud fra, at vi både kender vores a, som vi beregner før, som er 3, og vores y, som er minus 1. Og man skal både kende a og y for at finde b. Så b det er det sidste, man skal regne. For at finde b, så skal vi bruge formlen y er lig med ax minus x0 plus y0. Og vores y0, det er så den her y. Og så sætter vi vores tal ind i ligningen, og vi ved, at a det er 3, så den kommer, og x0 det er 2, og vores y er minus 1. Så ligningen kommer til at hedde 3x minus 2 minus 1. Og grunden til, at det her x, at der ikke skal noget tal ind på dens plads, det er, at vi har med en ret linje at gøre, så vi er nødt til at have grundformen ax plus b. Og det er så x'et her, hvor der ikke skal sættes nogen konstant ind. Og efter at have udregnet det, kommer vi frem til, at ligningen for tangenten, eller funktionen for tangenten, så bliver 3x minus 7. Og det har vi så fundet ud fra et punkt. Nu vil jeg så vise, hvordan vi kan bruge differentialkvotienter til at finde monotoniforhold. Og derfor har vi et eksempel her med en funktion, der hedder f af x er lig med x i fjerde minus 4x i anden plus 1.
og den går så ned til at blive f mærke af x er lige med 4x i tredje minus 8x. Og det vi så gør, det er at starte med at sætte den differentierede funktion lige med 0. Og herefter så tager vi så x ud fra 8 og sætter 4 i x i anden i stedet for x i tredje. Og det kan vi gøre, fordi vi har to x'er, som ligesom går ud med hinanden. Og så ender vi så op med en anden gradsligning, der hedder 4x i anden minus 8 er lige med 0. Og det vi så gør, det er, at vi starter med at plusse med 8, både på den her side og på den her side, så vi får 4x i anden er lige med 8. Og for at vi så kan få det i x i anden i stedet for 4x i anden, så dividerer vi med 4 på begge sider, så det så giver x i anden er lige med 2. Og så til sidst tager vi så kvadratroden for at få x i stedet for x i anden, og det giver så x er lige med plus minus kvadratroden af 2. Derfor har vi så tre løsninger. Vi har både, at x er lige med 0, og x er lige med plus kvadratroden af 2, og at x er lige med minus kvadratroden af 2. Og det kan man så sætte ind i den her graf, hvor at vi ligesom har minus kvadratroden af 2 her, og 0 her, og plus kvadratroden af 2 her. Og så kan vi så se her, fra minus kvadratroden af 2 og op til 0, der er grafen stigende, og fra 0 til plus kvadratroden af 2, der er den aftagende. Og det er så monotoniforholdene, vi har mellem her. Og så kan man så sige igen, at mellem her fra plus kvadratroden af 2 og hertil, der vil den så fortsætte i uendelig, så den hedder bare eller plus kvadratroden af 2 og så til uendelig, men det er så også et monotoniforhold, og den stiger så her igen, ligesom at den også er aftagende her. Hej Karen, jeg vil give et eksempel på ekstrema i en funktion. Vi har brugt den samme funktion for før, den er bare lige blevet forstørret lidt. Hvis vi ser på den her graf, så kan vi se, at vi har et globalt minimum hernede, da det er det laveste punkt, der er på hele grafen, og vi har et globalt maksimum, da det er det højeste punkt på hele grafen. Og herover har vi så igen et globalt minimum. Hvis vi så tager et andet eksempel, så vil jeg lige forklare, hvad det lokale maksimum er, og det lokale minimum er. Et graf eller et koordinatsystem, og så har vi en graf, der går sådan her. Så har vi et lokalt maksimum her, da det ikke er det yderste maksimum, altså det har vi heroppe. Og så har vi et lokalt minimum, da det heller ikke er det laveste. Ud fra denne opgave kan vi konkludere, om en graf den er stigende, eller om den er aftagende. Vi kan også udregne monotoniforhold, og vi kan også finde differentialskoefficienten i en funktion.